Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Den her video den er i samarbejde med smykkefirmaet Camille Brink, og jeg har glædet mig helt enormt meget til at filme den her video. Jeg får ekstremt mange spørgsmål på mine smykker, og det er altså ikke nogen hemmelighed, at Camille Brink er mit absolut yndlings smykkefirma, og det kan I stole på. Jeg har virkelig mange smykker fra Camille Brink, og jeg elsker dem simpelthen. Det er et af de få smykkebrands, hvor at jeg vitterligt kunne gå med altså alle smykker, som hun overhovedet sælger. I hvert fald, i dag der skal jeg lave en lookbook, og det er sådan en lookbook, hvor jeg viser fem af mine favorit-items, som jeg virkelig ikke ville kunne have på sådan uden smykker. Fordi at, så kan man virkelig se, hvor meget smykker egentlig gør. Jeg elsker i hvert fald smykker. Jeg går med det hele tiden, sover med dem, går i bad med dem nærmest, selvom det er nok ikke så godt, men det gør jeg altså, og jeg kan simpelthen ikke gå ud af døren uden smykker. Hvis der nu er nogen af jer, der sidder derude, som ikke kender til Camille Brink, så er det altså et smykkefirma, som startede i 2016 af smykkedesigneren Camille Brink. Og det her smykkefirma, det laver ligesom smykker, og det er nogle rigtig flotte, sådan feminine, chunky, men stadigvæk sådan rå smykker. Og det elsker jeg. Altså jeg kan, wow, det er sådan, det er lige min stil. Men den her video, den er også i anledning af Black Friday, fordi at på fredag, så er det jo netop Black Friday. Og Camille Brink Jewelry har altså en helt særlig mulighed i anledning af Black Friday. Men det vil jeg komme ind på lidt senere. Fordi først, så synes jeg lige, at vi sådan skal unboxe nogle af de her smykker. Og jeg vil rigtig gerne vise alle mine Camille Brink smykker, fordi at jeg er sindssygt glad for dem, og jeg får rigtig mange spørgsmål på dem. Camille Brink har også fået den her nye emballage, som er den her flotte grønne farve. Og så er der de her virkelig søde æsker, hvor man ligesom kan trække den ud her, og så ligger smykket altså her i. Nå, men jeg vil som sagt rigtig gerne vise jer alle mine smykker, så det synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med. Inden jeg viser mine smykker, så kan det lige siges, at alle navne og det hele, størrelser, links, det kommer til at være nede i beskrivelsesboksen. Så hvis nu at du synes, at der er en af de her smykker, der er virkelig flotte, og lige skal finde navnet og hvilken længde eller størrelse jeg har det i, så beskrivelsesboksen, der står det hele. Nå, skal vi starte med ringen? Det tror jeg, fordi jeg er en person, der elsker at gå med virkelig mange ringe. Og ja, jeg er totalt en guldpige, det vil sige, at jeg har alle mine smykker i guld. Hvis vi bare starter fra en ende af, så har jeg den her ring, som er deres store teksturring. Og den plejer jeg egentlig bare at have på min lillefinger her. Så har jeg også deres relief ring, og den plejer jeg bare at have her på pegefingeren. Så har jeg deres store banketring, og den har jeg på den anden lillefinger. Deres mellempanserring, og den har jeg på ringefingeren. Så har jeg deres krystalring, og den har jeg på min anden pegefinger her. Og så må man sige, at jeg har en masse guldringe på. Jeg synes, det er mega fedt. Jeg synes, det er et virkelig fedt look. Hvis vi så rykker hendes armbånd, så har jeg hendes mellempanserarmbånd. Og jeg synes simpelthen, at det er så flot. Ja, jeg kan lige prøve at tage det på. Det er altid svært at tage sådan et her på, når man er alene. Kan vi se, om jeg gør det i første hug? Jeg fik det på. Jeg synes også, det matcher rigtig godt med sådan min tatovering her. Jeg synes, det er virkelig flot. Okay, hvis vi så rykker videre til halskæder, så skal det også lige siges, at jeg elsker at have rigtig mange halskæder på og stakke dem i forskellige længder. Og en halskæde, som jeg virkelig får mange spørgsmål på, og som jeg har haft i rigtig, rigtig lang tid nu, det er min store panserchoker. Og det er ligesom sådan en, der sidder helt tæt på halsen. Det synes jeg er virkelig flot. Det gør altså bare meget. Så som mit andet led, der har jeg den her relief halskæde, som også matcher min ring. Ja, altså alle smykker matcher jo lidt hinanden, fordi det er sådan en kollektion, ikke? Men det her, det er min relief halskæde. Jeg synes simpelthen, den er så flot. Der er også sådan en lille sten herinde i midten, og jeg synes, ej, seriøst, jeg elsker det. Den kan jeg også lige prøve at tage på. Så, som tredje led, så har jeg den her, og det er min firkantede teksturhalskæde. Jeg synes simpelthen, den er så flot. Ej. Det ser så flot ud, når man lige har sådan tre forskellige længder. Hvis vi så går videre til øreringen, så kan jeg rigtig godt lide også at stakke øreringene, sådan så man har de største yderst, og så bliver de mindre og mindre, for længere de går op. Og i det her øre, der har jeg ligesom tre huller. Så de første øreringe, det er altså de her mellembankethoops. Som andet led, eller hvad man siger, så har jeg de her store bankethoops. Og så helt yderst, så har jeg den her, som hedder mini bankethoops. Og den tager jeg bare ud i det yderste hul. Nu har jeg alle mine smykker på. Jeg føler mig allerede lidt mere sådan. Nu vil jeg gerne fortælle, hvad det er for en mulighed, Camille Brink kommer med her i anledningen af Black Friday. Det er nemlig sådan, at I får et smykke med til 0 kroner, hvis I handler inde på camillebrink.dk her under Black Friday. Og jeg vil gerne vise jer, hvilket smykke I altså får med til 0 kroner. Det kommer helt specielt i den her black box. Og der er altså et meget begrænset antal af de her, så det er jo sådan et limited smykke, og smykket det hedder Limited CB20. Og
Hvis I vil se, hvordan det ser ud. Ja, jeg har smugkigget. Det er den her virkelig flotte halskæde, som I simpelthen får med. Halskæden ser sådan her ud. Og det her smykke, det kommer altså både i sølv og forgyldt. Det er simpelthen så flot. Jeg kan lige prøve at tage det på. Jeg kan også virkelig godt lide længden på den. Fordi at den rammer ligesom ikke nogen af mine andre halskæder. Ej, det er så flot. Nu har jeg 4 halskæder hernede af. Wow, siger jeg bare. Nå, men det er altså, hvis I handler inde på camillebrink.dk fra torsdag den 26. november kl. 20 til fredag den 27. november kl. 23.59. At I altså kan få det her smykke med til 0 kroner. Og ja, der findes altså kun ganske få af den her halskæde, fordi at det netop er sådan et her limited smykke. Men hvis du sidder derude og virkelig gerne vil have fat i den, så kan du altså gå ned og tilmelde dig Camille Brinks pre-release liste, sådan så at der er lidt større chance for, at du kan få fat i det. Og det link, det har jeg som sagt også ned i beskrivelseboksen. Så jeg håber, I gør gavn af det her. Jeg elsker Camille Brink. Det er mit ultimative yndlingssmykkebrand, og jeg er så glad for, at jeg kunne lave den her video i samarbejde med dem. Men nu synes jeg, vi skal begynde lookbooken, og så kan I se, hvilke af mine outfits, som jeg altid plejer at style med de her smykker. De outfits, som jeg kommer til at vise jer, det er også nogle ret basic outfits, men netop fordi, at man ligesom bruger alle de her smykker, så bliver det bare sådan peppet ret meget op, og jeg synes simpelthen, det er så flot. Så ja, nyd lookbooken. It ain't all good. That's true. Things ain't going like things should. It's all I'm in. It ain't all good. That's true. Things ain't going like things should. It's all I'm in. I don't care about what you think you see. The things you want to know when you look at me. God knows I didn't been through and paid my dues. I wish that you could be a little bit more upfront. The way the situation how you want. The loving that you claim is just a four-letter word. The third letter's indicting, so visualize the bird. Your curved dark face when you're handling the candelabra. So you're sitting on the big grand, transmitting like you made a man. But you're seeing a funny face like a chick. When I see you, I'ma tell you quick that it ain't all good. That's true. Things ain't going like things should. It's all on you. It ain't all good. That's true. Things ain't going like things should. It's all on you. Og alt for min video. Hvis du har set hertil, så vil jeg bare gerne takke dig. Jeg håber, du fik noget inspiration. Og så husk at tjekke beskrivelseboksen for meget mere info på både smykkerne og mit tøj. Og så husk som sagt, du kan få den her limited CB20 halskæde med, hvis du altså handler inde på camillebrink.dk under Black Friday. Men at det selvfølgelig er et meget begrænset antal af dem, så hvis du virkelig gerne vil have fingrene i dem, så kan du altid gå ned og signe dig op til deres pre-release liste, som jeg også har lagt link til ned i beskrivelseboksen. Men jeg håber, I kunne lide videoen, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!